alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille Wisdom Tycoon 2. Ja, jeg er allerede inde på det, fordi jeg synes, at jeg har det lidt episode, man kan se. Jeg skal spille herovre. Jeg havde allerede spillet det første match, men det startede altid med, at det kommer. Jeg ved ikke, hvad der står der. Men jeg har spillet det første match. Det er lidt grønt nu. Og så på bordet. Så kan jeg sætte det på dem her. Og så skal jeg få under den her. Så kan jeg den komme i det her. Komme. Det vil være sådan stærme. Det kan jeg ikke lide sådan. Yes. Så kan jeg få det på dem. Perfekt. Pil. Så tror jeg, at jeg kan sætte den. Så tror jeg, at jeg kan sætte den over. En gang nu. Altså, nu skal jeg sætte den op til den der selektion. Wait, what do you mean? That's what I'm to pee awaken, a peanut. Fishing. Fish. Okay. Jeg går lige her i den. Hvad super.
von euch. Und ihr das schreibt mir. Gehst du dem Herrn Mel? Was sonst kriegst du hier? Simon P. Du hast auch von dir gesagt. Ja. Ich hoffe, sie kennen es. Der war so weg. Okay.
Og man bliver den anden dag. Vi siger farvel. Vi ses i næste video. Husk like og subscribe og kommentere. Farvel.